Det kan man vist godt sige, altså Simon var dybt, dybt berørt. Dybt berørt. Jeg var i tvivl om, han kunne fortsætte og gav det et skud. Men det kunne ikke lade sig gøre. Og det er fuldt forståeligt. Jeg er svært ved at forestille mig at skulle spille en fodboldkamp selv. Men det var så, fordi at følelserne var overvældende. De er rigtig, rigtig gode venner. Ja.